årets højdepunkt hedder FIFA 23. Det er faktisk ikke korrekt, fordi at vi ingen grund vandt Tour de France, hvis du har glemt det. Så er der også et lille VM her. Ja, det er faktisk ikke så lang tid til VM. Altså det er faktisk ikke september, oktober, november. Det er 3,5 måneder. Ja, det er 3,5 måneder, så er der faktisk VM. Altså, men FIFA 23 er selvfølgelig vigtigt, og især her på gamingkanalen, hvor FIFA 23 bliver kæmpe stort. Og sidste Baldur's Gate video er kommet op, og jeg har slettet, jeg har lavet en playthrough. Jeg har lavet 30 episoder af en playthrough på et hyggespil, som jeg sådan har slettet, for ligesom at få rigtig gang i gamingkanalen her med fuld FIFA på kanalen. Så der er fuld FIFA på kanalen nu, og vi reagerer på nogle af de andre trailere, og derfor fortsætter vi, der kommer en ny trailer i dag, for ikke lang siden, kommer en ny trailer, FIFA 23 Ultimate Team, og det er jo det vigtige. Altså, karriere, okay, det er selvfølgelig fint nok, pro clubs, ja, men Ultimate, det er jo det. Altså, uden Ultimate, så havde FIFA jo ikke været lige så godt, som det var i dag. Uden Ultimate, så havde FIFA været lige så godt, som det var back in the day. FIFA har altid været fedt. 100%. FIFA har altid været pissefedt. Ja, det har det. FIFA har altid været rigtig lækkert. 100%. Men Ultimate Team er det, der har taget FIFA til det næste niveau. Og derfor Ultimate Team det bedste mode i FIFA. Det er også den farligste mode, men det er klart bedste mode. Vi kører. Det glæder vi til det her. Det glæder mig rigtig meget til. Vi kører. Det glæder mig rigtig meget til det her. Jeg har set det på Twitter, men jeg glæder mig rigtig meget til det her. Det bliver rigtig fucking fedt. Så sæt dig tilbage. Vi har selvfølgelig gang i gamingkanalen, og det her det er en ren FIFA-kanal lige nu. Der kommer nogle andre games på et tidspunkt, men de næste mange måneder er det kun FIFA 22, og så når FIFA 23 starter, kun FIFA 23 fuld Ultimate Team hver dag. Det her det bliver stort. Hvad så? Hello everyone, we're here with our Ultimate Team producers to give a special presentation on what's new. Det altså, de andre trailer har været hyggeligt nok at reagere på, men det her, det bliver stort det her, så nu fucking er vi der. But in FIFA 23. Hvad så? All right, over to you team. Hvad så? Thanks Derek, we are here with Richard and Aslan. Tuborg, han er vist streamer på Twitch, ikke det? Tror jeg, han er. The development team to talk about everything new in Ultimate Team. Godt. So Aslan, let's start with... Det er jo lækkert. Nu har vi nogle streamere, nogen der fucking lever for FIFA, har vi med. Det kan også være hende der pigen, hun også for streamer. Men nu har vi en af de der gutter. Ja, ikke gutter. Det kunne også være Castro eller de andre, der har været der. Nu har vi en af gutterne. En af dem, som ligesom fucking har spillet FIFA. Jeg går ud fra, at spille Ultimate Team i hvert fald 10 år her med. Jeg går ud fra, at spille Ultimate Team virkelig meget. Så det er ligesom... Nu har vi ligesom en af dem med, som forstår, hvad det handler om. Så det er godt. What are you most excited about in FIFA Ultimate Team this year? Ja, der stod noget. Der stod et eller andet her. Det skal vi lige se. Det står der. Fun moment, chemistry, redefine, crossplay, customization, World Cup. Okay, lad os se. What are you most excited about in FIFA Ultimate Team? Ja, lad os se. You know, there's no... Og det her, det er den nye menu. Det er den nye menu her. 204. Det er den nye menu. Okay. Det bliver det er. Lad os se på det. Moments. Take on challenges. Earn stars and exchange them for rewards. Okay, ja. Okay, lad os se, hvad det er. Question, it has to be FUT moments. It's our brand new mode. It's going to give players a new way to play, a new way to earn rewards, and it's totally different from anything. Vinicius 80 rated, FIFA 22 players rating shown. Ja, den er selvfølgelig højere end 80 nu. Done before. It's going to be single player, fast, fun, bite-sized scenarios with a ton of variety and unique challenges. Ja, det lyder lækkert det her. Det lyder lækkert. Okay, så er der simpelthen en challenge her, der hedder Complete en sliding challenge, complete en sliding challenge. Fint nok. Noget hygge challenge. Det har der også været back in the andre FIFA, ikke i andre FIFA-spil, men andre, fodspil back in the day, hvor man klarer nogle challenge. Fint nok. Og så kan man få nogle packs eller et eller andet for det. Fint. So that means rigtig godt. Fint. That we can play certain... Og det kan man behøver at gøre, men det er måske for dem, som måske ikke har lyst til at gå ind i dødstryhard, så kan man hygge og få nogle hygge rewards på den måde. There's within a match like the det kan godt være, at lad os sige, du har måske en halv time til at spille, og du overgår ikke lige at spille en kamp, så kan du gå ind og lave sådan noget her. Det vil jeg også lave videoer med, så det er rigtig godt. Ikke? Står der her, challenge, lav en target, spil bolden en gang, score et mål, og så får man et eller andet for det, ikke? 75th minute. Fint nok. You got it. So it's going to be short gameplay sessions. It can be scoring a free kick. It can be completing a comeback when you're 2-0 down with only 10 minutes to go. But we'll also have crazy... Jeg snakker faktisk om lige præcis det her i en anden video. Things like
scoring a goal with your keeper without completing a single pass, without losing possession. Lækkert. We can do all kinds of fun stuff. Rigtig fedt. Det er rigtig godt, fordi det er en casual måde på at få rewards på. Så i stedet for eksempel at trade, så kan du lave det her. Du ved, i stedet for at trade, så kan du gå ind, og så kan du gå ind og lave et par challenges, og så kan du få nogle packs, nogle coins for eksempel for det, ikke? Rigtig godt. Super. Fedt. Godt. Det kommer vi også til at lave det her. 100%. Kommer til at lave det. Does that mean that we can recreate matches and scenarios that? Ja, score mål med Mbappé, og så lave header for eksempel også, ikke? Og så står der ved squad requirement. Rigtig godt. Seen in real. Pisse godt det her. Det er pissehammerende fedt. Det er så godt. Det er godt for alle. Dem, der dødstryharder, og dem, der fucking hygger. Det vil give mening for alle at gå ind og hygge med det her. Rigtig godt. Flot. Rigtig fedt. You know, we're going to have a mix, right? Og nu skal vi jo se, hvad vi årsene er jo. Det ved vi så ikke endnu. So some moments will be inspired by real life, recreating that banger from the weekend, that goal from Son with a finesse shot from outside the box. But we'll also have more unique and creative ones that really just are Flick the ball var jogging. Det lyder ubehageligt. very distinct and different from how you play in other modes in FUT. So there's going to be a lot of variety and a lot of fun ways to Score finesse. Okay. Lobbed. Okay. Alt muligt lort. Now, what exactly do you get when you complete a moment? Yeah, so when you're completing moments, I think the most important thing is that you get to set your own difficulty level. So based off your difficulty level, we're going to give you stars as a reward. Okay, so stars are a brand new reward type to Ultimate Team this year. Okay. So you're going to be able to redeem them in the Moments Reward Gallery. Så er det packs. Og lige meget hvilken fucking pack det er. Lige meget hvad for en pack det er. Så det her. Hver gang, så har du 8 stars for following pack, 8 for en gold pack for eksempel. Og ind i den her pack, der kan man altså i starten af FIFA, mine damer og herrer, den her pack, den kan være fucking 20.000 eller 30.000 kroner værd. Hvis du pakker R9, hvis du pakker midt R9 i den første uge i det her, så er det fucking mellem 20 og 30.000 kroner, du får ind på holdet. You're going to always have new rewards for you to be looking out for and exchanging your stars for, but your stars will never go away. So it's up to you if you want to spend them as you earn them, or if you want to save them up for something special. So is it a... Wow. Rigtig godt. Perfekt, mand. Hvor er det godt. Okay, så man får ikke coins, man får stars. Fuck, hvor er det godt. Der er brug for mere at grinde derude, hvis man spiller meget FIFA. Det her, det er pisse hammerende fucking godt. Fuck, og jeg sidder og hygge trade. Gå ind og klare de her challenges, få nogle stars. Og så få nogle packs for det. Pisse godt for nogen, der laver RTG. Pisse godt for fucking alle. Yes, hvor er det godt det her. Pisse fedt. Yes, godt. System that comes in seasons for moments. Rigtig godt. Yeah, so there's going to be a mix of content. We're going to have a lot that's going to be available right from launch, and then we're also going to have some seasonal content that's going to come and go. Some might be up for a few days. Det er ikke noget, som jeg skal grinde, altså dag og nat, men det er noget, vi engang med. Okay, vi chiller, hvad skal vi lave? Okay, lad os lige tage en team challenges. Stille og roligt. Video, klar de her challenges. Op med ordet. Rigtig godt. Fedt. Super. Be up for a month. Now this is really interesting because some people might come home, play FIFA, but they don't have enough time to play a full match. So this is like you said, bite-sized. Yeah, I think that's one of my favorite parts about it, is that if I have a few minutes free, now I can jump into Ultimate Team and I can make progress. I can practice my free kicks, I can practice... Og det er det handler om. Det handler altid om progress. Videre. Tjene flere coins, du ved, så videre. Ikke? Det handler det om. Det handler jo om tjene flere coins, lave noget præcis. Hele tiden have mulighed for at lave det der sindssyge moment. Det er det Ultimate Team, det handler jo ikke om at... Det handler selvfølgelig også om at tryhard og så videre, det handler selvfølgelig også om at spille foot champs og så videre, men det handler om, at der også er mulighed for det største moment i livet kan ske, ligesom jeg pakkede jo R9 sidste år, det ved jeg ikke om nogen der kan huske, men jeg pakkede R9 i januar, det var ikke i august, det var i januar, det var ikke i oktober, det var det ikke, men det var i januar, det er forholdsvis bindegræd, jeg pakkede R9 midt, det er forholdsvis bindegræd, og det moment, det er der så nogen her, som der får større chancer at få. Pisse godt, lækkert, genialt, super, fedt. Dribbling, or I can just try out a scenario and see how that goes. Ja. So what I'm really excited about are the new changes I've been hearing to chemistry. Og det skal vi høre, det her kemien. Grunden til, at kemien bliver ændret, det er jo nok fordi, at spillet, sidste år det hedder FIFA-spillet, og nu hedder det noget nyt, det hedder noget andet næste år, ikke? Vi ved ikke, hvad det hedder endnu, men jeg tror, det er derfor, det ændrer. Lad os se, hvad det siger. Kemien, det er vigtigt jo. Tell me more about that. Yeah, I think this is one of the biggest changes we've ever made. In 23, we're totally overhauling chemistry, and you'll have... Prøv at se, og så vil vi se nogle stats om nogle af spillerne, jeg ved ikke, om det er rigtigt.
Ej, fandt der kun 89, okay, det må vi snakke mere om senere. Okay, jeg ved ikke om de officielle ratings, det her. Det tror jeg ikke, det er. Ej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. More variety than ever in how you build your squad. Let's see. So we focused on making it more authentic with how we're doing positioning, more intuitive. Ja, jeg vil sige, jeg er lidt ligeglad med det her kemi her. Jeg synes egentlig, at kemien fungerer fint, men det gør ikke rigtig nogen forskel for mig, for jeg spiller jo team. Ikke? Men det er da fint nok. Lad os se hvad de gør af forskel. Det betyder ikke så meget, fordi folk spiller alligevel med det bedst mulige hold alligevel, og jeg tror ikke, det gør stor forskel. Intuitive with how your players are going to link on the pitch, and really just enabling a lot more experimentation and variety when it comes to building your squad. Men han er stadig ikke forklaret, hvor det er. Så er der total chemistry derovre. Now, one thing I noticed about this screen is that there are no cam lines. Yeah, that's right. So positional links are gone. Players de der links der, de er væk. Okay. Can now link across the entire. Jeg synes faktisk, det gamle system var rigtig godt faktisk. Pitch. Your left back and your right back are linked. Your goalkeeper and your striker. Okay. If we look at Andy Robertson and Trent Alexander-Arnold, for example, this is an iconic duo, a real threat in the Premier League. In 23, they can now build chemistry towards each other. Okay. And the same thing works when you're building hybrid squads. Okay. You'll be able to link up your striker, let's say Mbappe, with your defenders from PSG or France or Ligue 1. So there's a lot more options now when it comes to building interesting squads with more variety instead of. Det er fint nok, det er godt. Det her er godt for alle andre end mig. Det betyder ikke noget for mig det her, men det er godt for alle andre end mig. Jo, det kan godt betyde noget for mig, hvis jeg kører temahold, og nogle gange så når jeg kører tema, hvis jeg kører remdede tema, så bruger jeg en spiller, som ikke spiller remdede mere. For eksempel Hakimi, han har spillet remdede før, så kan man bruge Hakimi, hvis man finder en måde at linke ham på. Så udmærket, jeg synes ikke det er dårligt. Jeg elsker det gamle system, men vi må vende os til det nye system. Jeg synes virkelig det gamle system er fedt, men vi må vende os til et nyt system, for det er fremtiden. Of having to rely on neighboring links and green links. So I'm noticing that every player has 3 diamonds on them. Does that represent the chemistry? Yeah, so players can now have between 0 and 3 chemistry. 0 being the minimum and 3 being the maximum. So what they also. Så er der 11 spillere. 11 spillere, så du kan have 11 spillere, og alle kan have 3 kemi, og så står det heroppe. Så kan du se, hvor meget kemi du har. Han er 25 og 33. On this screen is the left panel. Does that help you figure out how much chem you're getting for each player? Yeah, so this will be your reference point for how you build chemistry. Each nation, each club, each league, and your squad will be represented. Så kan man se, hvilket land man har. Okay. Fint. In this left panel, and you'll. Så det er en god ændring for dem, der gerne vil have med flere forskellige spillere på holdet. Fint. Udmærket. Ikke dårligt. Glimrende. Ikke så vigtigt for mig, men sikkert vigtigt for andre. Build chemistry towards the thresholds for each of these. Og husk nu, det er det rating for FIFA 21, så I ikke går mok over. Mbappé, han har allerede 92, det ved jeg, ikke? Og så videre. Og Vinicius har ikke kun 80, jo. Ja, det er selvfølgelig stedet, ikke? Add players, you'll start working towards these thresholds and unlock chemistry for that nation, league or club. So are there any changes to positioning? The first. Ja, det er der. Det er kæmpe, det ved jeg allerede. Kæmpe. Big change is that most players. Prøv at se her. Will have a secondary position. Så du den. Så det her, det er Sons main position, og så det her, det er hans andre positioner. Så han kan spille både CF, og så og så venstre ving, ikke? De to, det er det samme, ikke? Men altså, shit, mand, så kan han også være i midten i pludselig, ikke? Uden at man skal skifte ind. Altid not final, det kan ændre sig, men det er sygt. And the secondary position is based off of where they play in the real world. So let's take João Cancelo, for example. Sometimes he plays at left back for Man City, and then other weekends he plays at right back. So you'll have a secondary position. So I think that's the perfect example. For the first time, you can now position change from the left side to the right side of the pitch, or vice versa. That means Cancelo could switch from being a right back to being a left back in your squad. And it's also a really cool way that we can differentiate unique players. So Cancelo, based on what he does in real life for City, you can now reflect that in game as well. So can players have more than one alternate position? Yeah, so players can have up to 3 secondary positions, and most will have at least 1. If a player is out of position, they will always have 0 chemistry. And at 0 chemistry, there are no more negative attributes. They're still going to play at least as good as their base stats. So already you've got a lot more options for trying out players without having to rework your entire squad. So now let's talk about icons and heroes. How do they help with the chemistry of the team? So icons and heroes always give a unique benefit to your team, and that's not changing with 23. Icons and heroes, as long as they're in the right position, will always be at full chemistry. On top of that,
icons will count as 2 players towards their nation, Okay. and heroes will count as 2 players towards their league. Okay. If you play an icon or hero out of position, Fint. they're gonna Og spillet, altså det er så sindssygt med icons og hero-kort. Det er så sindssygt, ikke? Altså det er det virkelig. be at 0 chemistry. Now remember, Det er fint det her. Der er rigtig mange, der kommer til at blive rigtig glade for det her. at 0 chem, players won't have negative attributes, so they're always going to play at least as good as their base stats. So you can try out icons and heroes out of position if you just want to see what they play like in that squad. So everybody's been talking about crossplay, and Ja, det var en fin ændring til, hvad hedder det, kemien, og jeg er sikker på, at der er mange, som er rigtig glade for det. Og så lad os se crossplay. Fint. I want to know, how is that going to affect FIFA Ultimate Team? So what that means for us is that we're adding crossplay to all of our 1v1 modes. Okay. So if you're playing on the same generation of consoles as someone, you're going to be able to match up with them. So that means our PlayStation and our Xbox users are finally going to get to battle head-to-head. Fint. What that also means is that we're introducing crossplay to our friendlies modes as well. So if you have friends and you want a bit of a friendly competition from platform to platform, you're going to be able to do that now. And what does that mean for the Rigtig godt. På have- tide, mand. På tide, mand. Og så er der transfermarkedet. Det er jo ikke så godt, det her. Jeg ved ikke om... Nu kommer de ind på transfermarkedet. At transfermarkedet kommer også til at være crossplay. Det er farligt, det her. Det er meget farligt, fordi det kan gøre, at hvis spillerne bliver for billige til at starte med, så bliver det rigtig kedeligt. Så bliver spillet udlagt. Så det glæder mig til at høre. Have one global transfer market. Et stort transfermarked. Fuck, man. Det ved jeg altså ikke, om det er godt. Det kan også være, at det ikke betyder noget, men jeg ved ikke, om det er godt. For most players. So if you're a FUT Det lyder farligt, fordi i FIFA 22, der var det dårligste marked, der har været i rigtig, rigtig mange år, fordi at de havde gjort sådan, så at de har gjort sådan, at det var nemmere at pakke gode ting. Ikke nødvendigvis at pakke icons og så videre, men det var nemmere at pakke nogle spillere, som var meget værd. Det var lidt nemmere. Det var nemmere i FIFA, i det her FIFA. Så man havde godt holdt for hurtigt. Nu må vi se, hvordan det kommer til at være her. Men det værste, der kan ske i FIFA, det er jo, at folk har for... Altså, der er selvfølgelig altid nogen, som vil have de syge hold, og det er jo klart, at de er jo interesserede i at tjene penge, så videre, 4 point, så videre. De er interesserede i at tjene de store penge. Og det kan vi aldrig nogensinde komme væk fra. Men dem, som ikke bruger penge, skal jo ikke have de syge hold hurtigt. For noget af det, som vi knækker nakken, eller det vi knækker nakken på i FIFA, det er, når man får et hold til 4-5 millioner for hurtigt, så bliver det lynhurtigt rigtig kedeligt. Så det må vi høre. trader, you should pay attention to this because it means there's going to be more content for you to play with and more people who are going to be competing on the transfer market as well. So in terms of draft, FUT champions, and rivals, what Nå, det kommer det ikke ind på. Det her kan ødelægge spillet. Det kan ødelægge spillet, straight up ødelægge spillet, sådan så du får et godt hold alt for hurtigt. Det kan det. Det kan også være, at det ikke betyder noget, men det er det eneste her, der kan ødelægge spillet fuldstændig. that be crossplay as well? Yeah, absolutely. So all of our 1v1 head-to-head modes are going to be crossplay. Godt. Top of that, we're also adding global leaderboards. So for the first time in Rivals, you're going to look at the Elite Division and see players from other platforms to compete for that #1 spot. But Udmærket, hvis man er tryhard, det skal der også. Der skal også være noget tryhard, det skal der være. you can also toggle it to only look at your platform leaderboard as well. So I'll be honest, one thing I love doing is spending time customizing Det er fuldstændig ligegyldigt, men der er nogen, der elsker det. my stadium. Is there anything new Det when it er comes to ligegyldigt, det that? her. Yeah, we're making upgrades across the board, Shoes. Det er så pisse ligegyldigt, men det er So fint your nok. stadium's going to have a new roof for tier 1, 2, and 3. We've got new animated pitch trophies that look awesome. okay. We've got new animated tifos as well. So how you Der er for nogen, synes, det er rigtig fedt. Jeg synes, det er ligegyldigt. Men fair nok. can customize and show off your stadium is going to look so much better in FIFA 23. So it's a World Cup year. Is there anything coming for FUT? We are going to have the World Cup in FUT this year, but I can't really say anything else, so stay tuned. Well, I mean, hey, you can't get everything you want, but we did get a lot of great new details on FIFA Ultimate det var ikke Team. dårligt. Det var ikke FIFA dårligt. Det var ikke slet ikke 23. dårligt. We heard about the brand new mode, FUT moments. Det her, det var sygt. Det var sygt med de der stjerner. Det var rigtig sygt, hvor man ind og hygge sig, at man klarer de der challenges, og så får du stjerner, som du kan trade for packs. Fucking psykopatisk, psyko fucking lækker. Hvor er det fucking... undskyld. Men virkelig lækkert for alle. For alle, man skal ind i hygge. Men jeg har en halv time, jeg gider sgu ikke at spille en rival. Jeg spiller 1000 rival. Okay, jeg kan ikke spille en draft. Okay. Hey, man kan godt lige pludselig, man kan klare de her 2 challenges. Og så kan man gemme op, så kan man gemme sine stjerner. Nu sparer vi op til 30 stjerner. Bum, så kører vi den. Helt så godt. Yes, man. Yes, hvor det godt.
a brand new chemistry system. Ja, chemistry igen, det er ligegyldigt for mig, men det er fedt for andre. Redefine the way we play Ultimate Team. Ja. Crossplay functionality. Crossplay and godt, of course, men ikke crossplay i hvad hedder det? Ikke crossplay i Pro Clubs. Ikke endnu. Jeg tror først, enten bliver det senere på året, eller så bliver det først næste år. visual customization. Ja, It's gonna make your stadium look incredible. Aslan, Richard, it's been a pleasure, and I'm looking forward to FIFA 23. And back Ja, det gør vi også. to you, Derek. Cheers, everyone. Stuart and I will. Pre-order FIFA 23 Ultimate Edition fra den 21. august. Ja, men det har vi gjort for længst. Jeg gør det jo for længst, ikke? Og så får man jo for FIFA World Cup Foot Play Item, og det må vi se præcis hvad ikke? Det må vi se, ikke? Men der må have mulighed for at få en af de her. Der kommer også nogle andre, ikke? Vi skal også se de nye heroes, nye icons og så videre. Og man tror man ved iconsene, men man ved det ikke før de offentliggør det, vel? Vi skal også se ratings og så videre, ikke? Så ja, vi glæder os rigtig, rigtig meget til We'll make sure we provide the perfect chemistry off the pitch all season long. Okay. Så vi liker lortet. Første gang vi skulle første trailer vi skal like. Jeg tror ikke vi liker nogle af de andre. Chemistry change is actually a lot better. Ja, det er ikke dårligt. Ikke dårligt. Rigtig, rigtig godt. Synes jeg også det er godt det der. Det synes jeg godt. Career mode. Skal godt se mere en Program 4. Ja, rolig. The only mode in the game that I actually care about. Det er rigtigt, der er rigtig mange kun spiller for Ultimate. Ultimate er også den klart fedeste mode. Ultimate er den bedste mode i FIFA. Der er ikke noget, der kommer til på Ultimate. Men Ultimate kan også være den værste mode i FIFA, så det kommer på, hvem man er, ikke? It makes them make money, so they actually improve. Ja, lige præcis. Man husker på, at FIFA-community er meget negativt som fodbold-community, ikke? Vi skal også se særligt hvor vi ja, der er negativt, det er klart. Chemistryen er rigtig glad for. Det bliver godt, det her. Det er rigtig, rigtig godt. New chemistry, interesting. Ja, lige præcis. De er rigtig positive over for det. Og crossplay er også godt. Det er godt. Igen, jeg er bange for transfermarkedet. Det kan godt blive farligt. Det kan det godt blive. Det kan godt blive farligt transfermarkedet. Og vi håber ikke, at det dør. Vi håber ikke, at det skal helst være sådan, at de dyre spillere er dyre. For eksempel, hvis du har fået nogle rewards, du har fået weekend rewards, et eller andet rival rewards, et eller andet whatever rewards, og du så pakker De Bruyne eller et eller andet, eller du pakker Bruno, eller du pakker Walker, du pakker Militao, du pakker en eller anden spiller som en metaspiller, som rigtig mange gerne vil have, det vil sige en spiller, der koster meget. Hvis han 1 måned, 2 måneder, 3 måneder inde i spillet koster pisse lidt, så bliver spillet hurtigt rigtig, rigtig dødt. Ikke? Så det er det, der er farligt. Men udover det, så min plan for FIFA 23, det er at tage det stille og roligt. Som sagt, ingen planer for stream overhovedet. Men når der ikke er nogen planer for stream, så er der mulighed for at gå i dybden. Så er der mulighed for, at jeg kan spille FIFA i 5 måneder. Jeg kan spille FIFA. Måske er det her en permanent FIFA-kanal, hvor der er FIFA-content. Jamen, hver dag, hele året rundt. Du ved, ikke? Det passer jo godt sammen med min kanal, hvor det er hold.dk og fodboldkanal, hvor det er fodbold. Ikke? Så det er jo altså, det er mulighed for nu, at jeg kan lave YouTube-content fucking sindssygt meget. Ikke? Jamen, jeg laver bare mellem 1-5 videoer om dagen, du ved, på kanalen her. Der kommer mange videoer på kanalen, så hvis man ikke kan klare mange videoer, så må man gå forkert. Det kan godt være, at det er bedre at have en, det er jo nok bedre at have en video på 10 minutter, som er skamredigeret, men det kommer ikke rigtig her på kanalen, medmindre Kim, han er verdens bedste. Du ved, så kommer det jo ikke, men FIFA 23 bliver stor på kanalen, så hvis man ikke er soppet, så kan man godt soppe. Hvis man kender mine gamle FIFA 23 streams, så ved man, at det her, det kommer til at blive rigtig, rigtig stort. Fed trailer for FIFA 23, vi fik jo ikke at se det hele, men det er det største moment i livet, når den nye FIFA kommer ud, og du går ind i det for første gang, og spiller første gang, og den første uge, det er det sygeste. Der er intet andet spil, som kommer i nærheden af den hype. Så ja, vi glæder os til det, og vi kører fuld FIFA 22 karriere, indtil FIFA kommer ud, og så er det pause med karriere, indtil FIFA 23, når FIFA 23 kommer ud, så pause med karriere, og så er det fuld Ultimate Team, dagerne er baby, ikke? Det bliver stort det her. Vi glæder os fucking meget til Ultimate Team. FIFA 23 bliver kæmpe stort på kanalen, baby. Og jeg har jo allerede købt den dyreste version, ikke? Ultimate Edition, jeg har jo købt det, baby. Hej!